Og det er mig, der sammen med landdistrikterne i Billund Kommune skal se, om vi kan finde nogle nye løsninger på transportudfordringerne. Det første, jeg vil fortælle jer her på videoen, er, at jeg er så heldig, at jeg blev inviteret til foretræde for udvalget for landdistrikter og øer i Folketinget. Det sker den 4. maj, men jeg skal have sendt forslag ind inden den 27. april. Så har I nogle ting, hvor I kan se, at Folketinget, udover at bevilge nogle flere penge, men kunne gøre noget for, at det med transport på landet bliver nemmere. Jeg ved, at der er en del benspænd i lovgivningen, men jeg har ikke styr på det hele. Så kom med jeres forslag. Skriv enten til mig på mona@monavid.dk eller ring til mig på telefon 21 26 65 66. Og du må også meget gerne skrive på Facebook-siden, der hedder Transport på landet. Hvis du vil følge med i Facebook-siden og hvad der sker på den, så når du kommer ind på den og trykker synes godt om, så til højre, der er sådan en lille pil på den knap, og den ruller du ned, og så hvis du skriver slå notifikationer til, så vil du løbende få beskederne, når der sker noget på siden. Jeg håber, at vi får et fantastisk samspil, fordi vi har ikke ret lang tid til at lave det her i. Det skal faktisk afleveres 1. august, så vi har travlt. Men kontakt mig endelig, hvis der er noget, du har af idéer, både til Folketinget, men også til det videre arbejde. Tak.